Hvad så alle sammen, velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. Nu det skal lige sige, når videoen er betalt og præsenteret af MyProtein. Den video, I skal se i dag, drenge og piger, det er simpelthen en video, hvor I skal høre min fitnessrejse. Mig, der laver voiceover, mig, der sætter clips ind over. Jeg synes faktisk, det er blevet en rigtig, rigtig fed video, som jeg håber, I vil tage godt imod. Udover det, så er det også sidste dag i dag, at MyProtein kører det her Impact Week. Og det vil sige, at jeg giver nogle absurd gode tilbud i dag. De første 200, der bruger min kode MAS200, får simpelthen 50% rabat i dag. Kun hvis I ser videoen i dag, lige når den kommer ud. Så I skal være hurtige, drenge og piger. MAS200, hvis I trykker på linket nede i beskrivelsen, tryk via det link, gå ind via det link, støtter også mig, og så brug MAS200 for at få 50% rabat, hvilket er rimelig fucking absurd, det er rimelig fucking meget, og man kan få rimelig fucking lækre ting. De har nogle limited edition trøjer, de har nogle limited edition snacks, de har det hele, dreng og piger, og tjek det ud, fordi at de virkelig får mange nye fede ting, og som sagt 50% til de første 200, der bruger MAS200. Men dreng og piger, jeg synes, kom ind til videoen, hør min fitnessrejse, se hvordan den startede, se hvordan den går, se hvordan den har forløbet. Lad os komme direkte ind. Jeg startede min fitnessrejse, da jeg fyldte 15 år. Dengang var det krav, at man skulle være fyldt 15 for at måtte træne i Fitness World. Det ved jeg ikke, om det stadig er i dag, men dengang så skulle man altså være 15 for at træne der. Så jeg var selvfølgelig nødt til at vente. Dengang jeg startede, var jeg en meget tynd og spinkel gut. Udover det var jeg selvfølgelig også høj dengang, som jeg også er i dag, hvilket gjorde jeg så endnu tyndere ud, end jeg var i forvejen. Jeg startede fitness med et mål, og det var, at jeg en skøn dag kunne kigge mig i spejlet og være stolt af, hvordan jeg så ud. Vide, at andre også ville kigge på mig og ikke tænke, at jeg var en høj, tynd pind, men faktisk var en rimelig muskuløs fyr. Det var mit primære mål, dengang jeg startede fitness. Det var bare og få bygget noget muskelmasse på, så jeg ikke lignede en tynd gut, der ingen muskler havde overhovedet. Men rejsen, den var sgu ikke lige så nem, som jeg havde troet og håbet på. For hvad vidste jeg egentlig om kroppen og det at bygge muskelmasse dengang? Ikke en skid. Jeg vidste, at man med tiden forhåbentlig ville blive større, men heller ikke meget mere end det. Jeg vidste ikke, hvad der skulle til for at blive større. Jeg håbede egentlig bare, at det ville ske. Det kom så som et meget stort chok for mig og kæmpe overraskelse, at efter et par år, hvor der stadig ikke var sket det helt vildt store. Ja, okay, jeg havde måske taget nogle kilo på, og jeg måske heller ikke lige så tynd at se på mere, som jeg engang var, men det var sådan, der ikke rigtig skete nok i mit hoved. Årene gik, og jeg landede rigtig meget rundt i fitten. Det var meget on and off. Nogle uger gad jeg virkelig godt træne, andre uger knap så meget. Dengang var det ikke noget, jeg faktisk gerne ville, som det er i dag. Der var det sådan noget, jeg skulle, hvis det giver mening. Jeg skulle sådan tvinge mig selv derop. Hvilket var lidt øv, og hvilket jeg er sindssygt glad for, at jeg ikke har det på den måde længere. Nu er det mere blevet livsstil, det er blevet hverdag, det er blevet et frirum, og det er noget, jeg nyder at gøre. Kosten fokuserede jeg stadig ikke rigtig på dengang, for ingen havde rigtig fortalt mig, hvor vigtig den faktisk rent faktisk var. Men hvem fanden skulle egentlig også fortælle mig det? Jeg havde aldrig selv opsøgt nogen form for kontakt eller vise en interesse for det emne. Så det eneste, jeg kunne blame dengang, det var egentlig mig selv for ikke at rigtig opsøge det og lære noget viden omkring det hele. For cirka 3 år siden fik jeg nok af ikke at se ordentlige resultater. Jeg opsøgte faktisk en coach, som jeg alle sammen kender. Det er tyrker. Jeg ved ikke, om I kan huske videoen, men det var en legendevideo. Jeg var en meget, meget tynd gut, og tyrker var en kæmpe, kæmpe, kæmpe maskine dengang. Det er han stadigvæk. Men tyrker var så sød dengang og gerne ville give mig en personlig træning. Må indrømme, at jeg aldrig nogensinde har været så flækket en træning før. Jeg kunne dog nok gå ned trapperne. Jeg havde kvalme, og ja, jeg vidste, okay, hvis det var sådan her, man skulle føle efter en god træning, så vidste jeg i hvert fald, at jeg på ingen måde havde trænet hårdt nok nogensinde. Efter en personlig træning med tyrker, prøvede jeg selv at få det til at fungere. Jeg prøvede også med tyrker, men jeg må også indrømme, at tyrker var rigtig, rigtig god. Men jeg var knap så god. Jeg kom ikke rigtig med updates til ham. Jeg glemte at svare på hans beskeder og sådan nogle ting. Og derfor døde det også lidt ud, hvad jeg igen kun kan blame mig selv for, fordi det var mig selv, som ikke rigtig gad at lægge tiden i det og lægge kræfterne i det. Og derfor, der vidste jeg, at hvis det her det skulle ske, så skulle jeg virkelig, virkelig, virkelig tage mig sammen. For cirka 2 år siden, der prøvede jeg igen, nu vil jeg se resultater. Jeg vidste, jeg var nødt til at gøre noget ved det, og derfor opsøgte Josh og Jonas, som på daværende tidspunkt var 2 gutter, jeg ikke rigtig kendte. Jeg havde set Jonas i Love Island, og det var egentlig også primært derfor, jeg vidste, hvem de to var, og jeg havde set på deres Instagram, at de var 2 kæmpe maskiner, kæmpe gutter, og det var selvfølgelig noget, man gerne ville ligne. Så derfor opsøgte jeg selvfølgelig de to. Jeg vidste, at de lavede online coaching, og derfor tog jeg fat i dem for at høre, om de ville kunne have interesse i at hjælpe mig. Er der en beslutning, jeg er rigtig, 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 rigtig glad for, at der skete under min fitnessrejse, så er det lige præcis, at de to dengang sagde, selvfølgelig vil vi det. Og hvorfor var jeg lige præcis glad for den beslutning, tænker I måske? Nu skal I høre. Ikke nok med at fik struktur på min træning, og især min kost, så fik jeg også 2 rigtig gode venner. Jeg fandt ud af, hvor fed hele den her fitnessverden egentlig var, og jeg fandt ud af, at online coaching var lige noget for mig. Og så vil jeg gerne fortælle jer om en samtale, jeg havde med Josh, for den glemmer jeg ikke. Det er 2 år siden, men jeg husker stadig samtalen, som var det i går. Det er en af de samtaler, du ved, man nogle gange har med mennesker, som virkelig kommer til at sidde dybt i en, og som man sådan aldrig rigtig nogensinde glemmer. Josh kom hen til mig i omklædningsrummet, efter vi har haft en personlig træning sammen med ham og Jonas. Spurgte mig, om jeg nogensinde overvejede at gå den vej i fremtiden, altså det her med at lave online coaching. Og på daværende tidspunkt var det ikke rigtig noget, jeg som sådan havde tænkt over. Efter for den samtale var jeg ikke i tvivl om, at det var det, jeg ville lave i fremtiden. Jeg vidste også, at jeg skulle kæmpe for det. Jeg vidste også, at det var ikke noget, jeg skulle starte med i morgen. Jeg var langt fra tilfreds med, hvordan jeg selv så ud. Jeg var langt fra tilfreds med, hvordan viden jeg havde. Derfor brugte jeg de næste par år på at få en masse viden at opbygge en krop, som jeg selv kunne være stolt af. Og nu står jeg her 2 år senere og netop selv starter op med at hjælpe en masse unge mennesker, der opnår deres fulde potentiale, ligesom Josh og Jonas var der for mig for
for 2 år siden, så er jeg der nu for en masse unge mennesker, og vi er allerede i gang med at lave en helvedes masse gode resultater, så det er jeg kæmpe, kæmpe stolt af. Det har sgu været en vild rejse. Udover det, så lærte jeg også sindssygt meget Josh og Jonas, og det lykkedes mig også at gå fra 79 til 90 kilo på cirka et år. Jeg stod nu i en form, jeg aldrig nogensinde havde stået i før. En form, jeg faktisk troede ikke var mulig, jeg nogensinde ville stå i. Jeg havde den idé, da jeg startede som 15-årig, og den gik ud på, at jeg troede, det var umuligt for sådan en tynd og høj gut som mig at bygge muskelmasse. Men nej, det er det sgu ikke. Intet er umuligt, så længe man kæmper for det og lægger benhårdt arbejde i det.